Velkommen tilbage til Ren Fup. Peter sidder og hygger sig lidt med bamsen derovre. Det er ikke dig, det er den anden. Og Anders har fået lidt sat, vi har fået sat lidt grå hår i hovedet af ham. Nu skal vi hilse på den næste gæst, vores næste offer. Det er en journalist og en sangerinde med en berømt far og mor. Og hun hedder Annette Heick. Veninden, som er med, det er Lotte Reimer. Det er det nemlig. Som har lokket... Ex-veninden. Ex-veninden. Aha. Efter dette. Efter dette. Ja, det glæder vi os til at høre lidt mere om. Annette, har du sådan et forhold til skadestuer? Har du været på meget personligt forhold til skadestuer. Ja. Jeg plejer at sige, at jeg har klippekort til skadestuer. Jeg har været der en del gange. Har du det? Men jeg var faktisk ude for en lidt kedelig situation for en temmelig mange år siden efterhånden. Jeg havde brækket mit venstre håndled. Det var man slet ikke i tvivl om. Jeg havde brækket det og kom ud på skadestuen i Gentofte. Og jeg siger så mit navn, og det var Annette Heick, og jeg har helt sikkert brækket mit venstre håndled. Mm-hmm. Nå ja, men du har jo lige været her, siger hende, der så tager imod. Nej, jeg har ikke. Jo, men du var her jo for 2 timer siden, vi har jo ordnet din arm. Jamen altså, det har jeg ikke. Jeg har ikke gips på eller noget. Ja, det forstod hun ikke noget af, men jeg blev sendt op til lægen, og det var brækket, jeg fik bundet armen ind. Så kommer jeg hjem, så ringer min farmor, og så siger hun, nej, nu skal jeg høre, tænk, jeg faldt på terrassen i dag, og så brækkede jeg mit venstre håndled. Så var der 2 i familien. Det sker de mærkeligste ting på sådan et sted. Har du også... Ja, underlige skadestuer plejer jeg gerne at komme på, jo. Aha. Jo, men jeg har det ligesom Annette. Jeg har spillet håndbold og sådan noget, så der var man sådan jævnlig nede og forlappet lidt sammen, ikke? Lad os komme på skadestuen igen. Lad os gøre det. Skal vi ikke gøre det, og lad os se, hvad der sker for stakkels Annette. Annette skal til møde med en jysk forretningsforbindelse på Muldvarpen Lottes kontor. Lotte ringer imidlertid til Annette og siger, at hun er vrikket om på foden. Hun er på skadestuen og kan ikke køre bilen til kontoret. Annette kommer for at hente hende og havner på en skadestue med en masse til skadekomne, som alle er med i Ren Fup. Okay. Gadesten. Nej, det skal jeg altså ikke. Du skal have fjernet gadesten. Nej, det skal jeg altså ikke. Du får bare den her Jeg skal overhovedet ikke operere, så jeg kan slet ikke se, hvad jeg skal overhovedet have medicin for, eller hvad du har tænkt at stikke i. Altså, det skal jeg slet ikke. Skal vi ikke køre dig ned nu, så? Jeg skal ikke opereres. Det skal jeg. Jamen, det skal jeg ikke. Jamen, det er overhovedet ikke noget, vi stikker og gør. Jeg skal overhovedet ikke opereres. Du bliver nødt til at få den, fordi nu har du sagt, at det er noget, du skal have den. Jeg vil være helt forsigtig. Jamen, det er overhovedet ikke noget, vi skal gøre. Der var også en, der blev bange der, hva'? Det kunne godt forstå. Ja. Jamen, det må være... Jeg har en på kommunehospitalet sidste gang, hun blev lagt. Det var en uge for en til. Hej. Hej. Jeg fejler ikke noget. Jeg venter bare. Jeg tror nok, at du skal have noget haldid. Jeg har ikke fået på jer for intet, veninde. Har du ikke sådan lidt mavesmerter eller noget? Nej. Hvis der er et eller andet, ja. Der har været et totalt kaos i dag, så det skulle være. Nej, jeg har kørt ud til en operationsstue. Du skulle have spist noget, et eller andet, du ikke kunne tåle? Jeg er slet ikke. Jeg er lige kommet. Der har så dårligt med hospitaler og sådan noget. Det er, altså, hvis det er noget med en indsprøjtning og sådan noget, men det er ikke, du har ikke været... Jeg tror, vi skal have fat i op på det. Der var en derude, der havde det meget slemt med en indsprøjtning. Nå. Hun begyndte sådan at slå. Skal jeg have en afdelingsleder herinde? Skal jeg få en afdeling? Jamen, jeg finder det her. Har du været over at snakke med dem? Nej, hvad er det? Nej, jeg har ikke snakket med dem. Vi skulle have noget halvdide 15 millioner. Ja, ja. Det er, hvad jeg blev indlagt. Hvad? Jeg har taget med. Du har med? Ja, han døde, hvor meget? 15 milligram? Ja, 15 milligram, synes jeg, var noget.
Du har, vi har fået sygesikringskort og sådan noget. Godt. Og personnummer skulle også være i orden. Altså, jeg skal lige tjekke en gang. Nu. Hvad er det, Frank Waller? Det er ikke mig. Hvad hedder du? Jeg hedder Annette Heik, og jeg har bare hentet en veninde, der er rundt, som ikke kan gå på sin fod. Ja, som skulle til røntgen. Ja. Hvad har du stået? Og du har en slet ikke? Ja, jeg havde, du skulle være en Anne Kliksbøl, og du skulle spise nogle Lego-klodser. Så det er helt forkert. Ja, der skete en fejl. Det er der faktisk. Den tror jeg lige, vi skal. Er der blevet byttet om på en journal? Jeg er bange for, at det jeg har fået forkert papir hele dagen i dag. Jamen, ved du hvad? Der er simpelthen bare været så travlt. Det er den patient, der ligger. Nå, det må du altså undskylde. Jamen, skal I så ikke se at få hentet hende? Jeg går nu med det særlige. Det er også. Det var okay. Jamen, det virker også sindssygt. Det er fordi, du sidder herinde, ikke? Så tænker man, at så må du være hende. Ja. Fordi hun har været her fire gange, og der er hver gang skarpt et eller andet, hun havde spist. Jeg tror, at det var hende, der var der, fordi hun skulle opereres i mave, og det skulle vist kunne stå. Så der har været en? Der har været en, som blev rullet ud. Hvad er det for noget? Man får ingen besked her. Og som skulle have en indsprøjtning, og det var hun meget bange for. Og men hun fik en indsprøjtning? Det tror jeg nok, det lykkedes. Og hvad skete der så? Så fik sygeplejersen en på kassen. Hvad? hun var helt bestemt. Ja, jeg skal ikke operere, så det er nødt. Er det rigtigt? Ja. Jeg går lige ind på kontoret og prøver at finde ud af det. Oh. Hej. Hej. Hvorfor er du her? Hvorfor er jeg her? Hmm? Jeg skulle hente en veninde, der har gjort et eller andet med sin fod. Jeg er her, fordi at jeg har skudt min far med en luftpistol. Rigtigt. Mm. Der han gik ind for en skydeskive. Sidste år, jeg skød en nabo. Men det var ikke med pil, det var bare med sådan nogle små nu. Mm. Så hvor lang tid skal der gå så? 5-10 minutter. Det er lidt svært at sige, ikke? Okay. Vi skynder os alt det, vi kan. Jeg har nærmest været ved at blive indlagt, mens du har været væk. Hvorfor det? Jeg skulle have medicin, fordi jeg har spist en Lego-klods. Der kommer en doktor ind, som virkelig ligner en doktor af sådan en, man ser i en film, ikke? Med briller nede på næsen og sådan noget. Og kommer hen til mig og siger, at nu skal jeg have elsprøjtning, og jeg har spist en Lego-klods og sådan noget. Og det er løg. Og imens er der en, der er ved at blive kørt ud, og hun vil ikke opereres, siger hun. Og stikker sygeplejersken ind på kassen. Jeg kan bare høre sådan en klask der. Er der noget vej? Bare jeg kom lige for at sige, at jeg kigger på dine røntgenbilleder nu, ikke? Ja. Der er en lille fraktur. Altså, der er en lille splint, der er blevet der slået af. Okay. Okay. Kan jeg få lov at låne telefon, tror du? Lige ringe og... Ja. Jeg kan ikke få nogle kuldemonyl eller andet. Det går pisse ondt, det her. Men ved du hvad? Jeg tror, I må op på Rigshospitalet. Vi kan ikke gøre noget ved det her, altså. Hvad fanden skal jeg så sidde derinde for et kvarter med bedøvelse og sådan noget? Jamen, det kan være til hende, at jeg er nødt til at komme ud. Vi skal prøve at kigge, hvis hun er ude. Det tager, kommer til at være ude og tage 5 minutter eller sådan noget igen, ikke? Hvad siger du? Jo, jeg prøver. Okay. Jeg kan skaffe en taxa. Ja, en taxa. I må skulle køre mig over en ambulance. Ej, men du får en taxa. Jeg ringer efter en taxa, og så ser du over, at du kommer ikke til vente over dig. Så ser du, at der er plads. Du får det samme til dig. Ja, det kan jeg sgu godt se. Det er fuldstændig sindssygt. Ej. Hvad siger du, kan du ikke lide at stoppe der, Dolone? Goddag. Men det er ikke mig, det er min kammerat, der har problemer med... Men han har problemer, det er, fordi han blæser i trompet. Okay, ja, men jeg tror, vi kigger han på... Han får den galt i halsen, ja. Fordi han stikker for langt ind. Ja, jeg er ikke kaos i dag. Men der er ikke problemer med mig. Lad mig bare komme med ind alligevel. Helt utroligt, hvor meget... Undskyld, det er ikke mit, det er sjovt, vel? 10 minutter. Hvad bliver det næste, der kommer en klovn af? Som at slukke 3 tennisbolde. Jeg er ikke klovn. Nej, det ved jeg godt. Jeg spiller musik.
Det er forfærdeligt, fordi vi spiller på strøg, og min kammerat han blæser i trompet. Mm-hmm. Og så den der, hvad hedder den på dansk? Blæsestykket. Blæseinstrument. Ja, den sidder fat i hans hals. Hans slygte? Ja, den sidder her. Ja, hals. Jamen, prøv lige at mærke, at mine fingre de er fuldstændig kolde, ikke? Jo. Min puls den er oppe på 500 lige nu. Og det er korrekt, og doktoren falder over skraldespanden. Og han falder over skraldespanden. Du er helt galt. Jeg sidder for alt blød på. Kan jeg det? Ja, det var dejligt. Merci. Merci. Annette, jeg undskylder ventetiden. Er det okay? Ved du hvad, du sagde? Ikke. Du sagde lidt. Goddag. Andersen. Goddag. Må jeg sidde der? Ja, selvfølgelig. Andersen. Annette. Ja. Ja. Nå. Ja. Men du ser ellers rask og frisk ud. Jamen, jeg har det helt fint. Har du det? Ja. Jeg er helt rask. Hvad fejler du? Ingenting. Nå. Ja, ja. Ja, det er jo dejligt. Det er jo dejligt at se et rask menneske. Ja. Sig. Ja. Herinde. Ja. Ja, ja. Ja. Ah, ja. Hvad er det, du siger? Hvad er det? Hvad Ej, for fanden, der er... Hvor er det hånden, der sidder fast? Ja, den er fuldstændig. Prøv lige at sætte dig lidt tilbage. Men du er fuldstændig klinde. Jeg prøver at flytte dig helt forrest. Jeg kan ikke have nogen. Er det hånden, hvis jeg... Stop. Har du et eller andet, vi kan... Der er ikke landet, der kunne det gøre pisse ondt, det her. Jamen, jeg kan ikke begynde prøv lige den her. Så bare sidde stille. Vi kan ikke begynde at give nogle smertestillende sprøjter. Nej, hvad laver du? Prøv så stille. Stop, stop lige. Stop. Ja, er du rigtig klog, mand? Det er godt. Jeg kender godt de her sprøjter. Hold op! Hold op, hold op, hold op, hold op. Jeg tror, vi skal bare prøve at hive. Vi tager et snup. Au! Au! Men jeg vil have den første ønske at glæde dig. Anders. Ja. Anders. Ja. Fra stuen igen. Hvad? Er du gået fra stuen? Ja, kom herover. Det ved du godt. Ja, men du skal tilbage i din stue. Hvorfor? Ja, fordi jeg har sagt til dig, at du må ikke gå derfra. Ikke? Du ved godt, du skal blive derinde. Du er isoleret derinde. Og isoleret? Ja. Det er lige meget. Eller du smitter. Du får smitter, ja. Ja, ikke? Jeg har sagt, du skal blive inde. Shit. Du er brand, mand. Du kan ikke styre den. Der er lidt smittefare for epidemien. Det tager kun et øjeblik. Jeg er en tålmodig sjæl. Jeg sidder gerne og venter på min veninde. Det kan jeg se. Du sad også og talte meget hyggeligt med det der ældre herre, som var i isolation. Ja, var altså... du slet utryg ved det? Jamen, jeg må indrømme, at der gik simpelthen så mange tanker igennem hovedet på mig. Fordi, altså, jeg troede på, at Lotte hun havde forstuet foden. Det var jeg slet ikke i tvivl om. Og jeg vidste og jo, at vi skulle have møde med Rud senere. Vi skulle have møde med Rud senere. Der var, altså, alt det havde jeg helt på det rette. Men så sker der en masse ting. Hvor selvfølgelig kan det ikke lade sig gøre på en almindelig skadestue, og det sker ikke på en almindelig skadestue. Jeg tænker, hvad sker der? Jeg kan slet ikke, altså jeg kunne slet ikke greje, hvad er det, der foregår omkring mig? Hvorfor kommer de mennesker ind? Jeg frygtede simpelthen det værste, og alligevel så tænker jeg, jamen altså, jeg kunne ikke få det placeret nogen steder. Og det værste er, når man går ud fra sådan et sted, så er man jo totalt paranoid. Man er jo så forskrækket over det, der er sket, ikke? Altså, jeg kan fortælle dig, at 2 dage senere, der skulle jeg til Wien og sidder i lufthavnen ude i Kastrup. Og så går der 4 rundt og gør rent, sådan i det der, de nu er på, det tøj, som dem, der gør rent. Lige pludselig så går alle 4 hen og stiller sig rundt om min stol og begynder at synge julesalmer meget smukt, ikke? På amerikansk. Der var jeg lige ved at græde, fordi jeg tænkte, det her, det er for meget. Jeg havde slet ikke hørt det. Jeg havde ikke hørt, at det var med i kulturbyen.
Der gik noget tid, inden der havde lagt sig. Var du bange for at ende på operationsbordet derinde? Så det ud på et tidspunkt? Jamen altså, den første læge, der kom ind, ham troede jeg på, udover, altså, som jeg også siger til Lotte, altså, han ligner sådan en, der lige har pillet ud af en lægeroman eller noget. Ikke? Jeg var sikker på, altså, at der var et eller andet, som han havde taget fejl med mit sygesikringsbevis, eller noget. Jeg tænkte, gud, hvad er det her for noget? Hvad ender det med? Og hende der lå på borgeren og var ved at blive kørt ud og stak sygeplejersken ind og sådan noget. Jamen altså, det var helt proces. Hvad med den lille pige der, hende, som havde skudt sin far med en luftpistol? Jamen der tænkte jeg, hun må have en ualmindelig god fantasi, ikke? Men da faren han kom ind med pile i hovedet, så tænkte jeg, okay, hvad foregår der? Nu er der et eller andet helt galt. Jeg kunne bare ikke placere, hvor det gik galt. Du skal altså ikke være bange, fordi for en anden gang skyld, prøv at se, der er ikke nogen spids på. Der er altså bare sådan nogen, man kan sætte i panden, ikke? Så man kan... Det ser godt ud. Ja, det er bare fordi, I skal se det. Yeah. Oh, det er skønt. Yeah. Jamen altså, hvad man dog ikke kan hoppe på. Og det er især fordi, det er uforberedt, ikke? Altså, man bliver ringet op, og Lotte havde ringet dagen forinden og sagt, at hey, jeg har vrikket op på min fod, og det er død irriterende, ikke? Og så er hun også heldig, fordi hun ringer op til mig på arbejdet og fortæller om det der med foden. Og så var meningen, at hun skulle sige til mig, du skal komme og hente mig. Men det når hun slet ikke, fordi jeg siger, gud, jamen jeg skal nok hen, og skal jeg tage morgenmad med til dig? Og få noget at spise, og der var jo grænser for. Det var ikke særlig svært at få hende til at komme. Nej, så jeg fik egentlig sat mig selv op. I er stadigvæk veninder, det kan jeg godt mærke. Det holdt ikke det derfor. Annette ringer op hver dag til mig og siger, det er din eksveninde Annette, så jeg kan ikke helt finde ud af det. Nå. Jeg frygter bare for den dag, hun hævner sig. Ja, det kan du også godt gøre. Bare vent. Anders, hvad havde du gjort på sådan en skadestue? Var du hoppet på den der? Ja, det var jeg helt sikker, fordi jeg ved, at der foregår en masse sindssygt. Du så ret betudt ud. Jeg har selv været i... Jeg siger ikke, hvorfor jeg var der, men det, der kan ske mange sjove ting. Havde du accepteret at få en indsprøjtning eller hvad? Ja, altså, jeg tager det hele med, hvad sådan noget angår. Det kunne man have. Hvis man nu alligevel er der. Jeg kan bare ikke forstå, Anders, hvorfor at du begyndte at bortforklare din. Du begyndte at sige, jeg kender ham ikke sådan, træder helt ud af det, som om du ikke har noget ansvar. Jamen, det havde jeg da heller ikke. Det var jo... Det var Oshins ansvar. Det var virkelig Oshins. Oshins sekretærs onkel. Ja, noget, jeg tænkte, det var typisk, hvis du skulle have valgt med de her tre, hvad ville du så helst have? En skadestue, eller...? Nej, jeg ville have taget... For madens skyld. For madens skyld, ville du have... Det smagte af helvede til! Det var nemlig god mad. Det smagte først godt, da der kom pulverslukker ud af. Ja, på krydderiet. Du ville tage den gamle mand på restauranten. Ham der var isoleret, havde, ikke sådan forrigt? Altså, den der med bamsen, jeg ved ikke, jeg tror, jeg havde puttet bamsen ud i bilen, så var jeg kørt hjem med den eller sådan lidt eller andet. Den var i bilen. Jeg blev bedt om at hente den jo, det er jo det, der er problemet. Hun ville jo ikke have den med ind, da vi skulle ind. Hun sagde, lad den sidde, så giver vi ham den, når vi går, så bliver han ikke så ked af det. Men ved du hvad, Peter? Det virker da meget godt. Peter, forestil dig, at du har stået derude og kaldt på læge. Ja. Læge, læge, og så var du kommet på skadestue. Så havde den været helt slim. Nå, i hvert fald hovedsagen er, I har været i en helt anden verden nu her i aften, hvor alting... kan ske, og det skal I have tusind tak for. I kan være ganske rolige nu, fordi nu kan I de næste lørdag sidde og grine af alle de andre, som bliver udsat for det. Der er en, det, der som... ikke kan være rolig længere, det er dig. Ja, det er rigtigt. Jeg vil gerne sige tak til lærer Peter, tak til Lotte og Annette, og tak til Oisin og Anders og derhjemme.